skal vi have morgenmad på McDonald's. Jeg tænker, jeg skal prøve de der pandekager. Hotcakes. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve sådan en McMuffin også. Bare hvis nu de ikke er gode, de andre. Nu er vi på vej ned mod den der Yosemite Valley. Den dal der er. Der er også nogle kæmpe vandfald nede i den dal der. Jeg mener, det højeste er sådan noget 700 meter. Jeg mener det fra Lower Yosemite Falls længere op. Herefter skal vi lige over se et andet vandfald, som hedder Bridal Veil Falls, tror jeg det hedder. Jeg tror, der er smæk på. Jeg glæder mig til at se det. Jeg tror, vi skal se 2-3 vandfald i dag. Der er et af dem, der sådan... Det kræver en lille smule hiking at komme derop. Jeg tror, der er 2 miles deroppe eller sådan noget. Så det må vi se på. Men det er værd at prøve at overveje bjergkæden flere. Bjergkæden flere, der står der. De flotte omgivelser. Det er sat med nogle høje bjerge. Ja, det skal jeg. Ja, jeg tror sgu næsten, at det er min yndlingspark indtil videre, fordi der er bjerge, og der er frodigt, og der er floder, og vandfald, og der er alt muligt. Jeg tror bag, hvis man kan se det, så bag ved de træer der har vi El Capitan. Det er en af de der baggrunde på Mac. Og længere, det kan man ikke se her, men længere nede er der et bjerg, der hedder Half Dome. Det er også en Mac-baggrund. Så er vi på vej hen til vandfaldet, som man kan se ham i baggrunden. Så prøver vi at se, om vi kan komme lidt tættere på vandfaldet. Så vi er gået lidt væk fra stien. Men nu tror jeg bare, vi går tilbage til bilen, og så finder vi et nyt spot til hen til. Ved du, hvad det næste spot er, Dirk, her? Det er det der, jeg tror det hedder Vernal Falls. Det er sådan, jeg tror det er 2 mile hike op til det. Jeg tror ikke det er ligesom her, hvor det bare er på sten. Jeg tror det er sådan en sti. Ja, vi kan håbe. Men stadig lidt stejlt. Så kan vi sgu ud og klatre de sten der igen. Ja. Det ser skørt ud, hvad det er? Det er godt ud. Der er også, der var 2. Man kan ikke rigtig se det nu, men før var der 2 regnbuer også. Man kan se lidt hernede i bunden i hvert fald. Det er også bare flot. Ja, kæmpe stort. Så er vi langt om længe kommet op på toppen. Det var altså noget af en rough tur. Man kan se hele ruten nedad her. Så er vandfaldet der altså herovre. Det har taget cirka de der 1,5 time, som de sagde det ville. Så ja, nu har vi været heroppe i en 20 minutters tid, så vi tænker, vi vil ned igen. Det er så hele ruten ned igen. Så det kommer nok også til at tage lidt tid. Forhåbentlig bliver det nemmere at komme ned, end at komme op. Så vi er på vej ned igen, og det er altså en rimelig skør vej, man går op og ned. Så der er altså bare langt ned der. De her trin, de er altså virkelig skørt lavet. Det handler om at have tungen lige i munden, og man skal helst ikke falde her. Altså hvis man falder her, så er man
rimelig godt på spanden. Så vi kommer ned igen, Dirk her. Ja, det var hårdt. Jeg begyndte sådan at løbe ned ad bakke til sidst, fordi det, sådan, det gik så stejlt ned af, man nærmest begyndte at løbe automatisk. Stadig lige 2 km tilbage til bilen cirka. Dirk er lige gang med at tjekke, hvor meget vi har gået. 18.600. Men jeg ved ikke, om man kan se det. Elevation. 97 etager. Det var gået. Det var taget trappen op. Så er vi kommet til San Francisco efter 4 timers køretur. Og vi er trætte, vi er sultne, og vi er solbrændte. Så vi glæder os til at komme ind og få se værelset. Forhåbentlig et godt værelse med god plads. Det ser også noget lovende ud, det her hotel. Det ser sgu meget godt ud indtil videre. Hvad med temperaturen? Det er koldt. Jeg tror, det er 18 grader. Jeg vil sige, Las Vegas så også lovende ud, ikke? Det var det ikke. Nej. Men jeg føler, at det her er lidt mere hyggeligt. Men det er koldt. Det er 18 grader eller sådan noget, og vi er lige kommet fra nærmest 30 grader. Ja. 16. Føles som 14. 16 grader? Ja, føles som 14. Nej. Det er sgu ikke fedt, det er ikke, hvad? Stor sultan. Vi har den til at se ud. Ja, det dyrker stort til at sove alene nu. Jeg skal sove lige 2 nætter her. Den er masterbed alene. Okay, det ser rimelig luksus ud faktisk. Ja. Hvad med udsigten? Jeg kan lugte en god udsigt. Okay. Det er måske ikke... Men vi ligger ret tæt på den der Pier 39. Hvad siger vi til dem, Dirk her? Det stinker af helvedes til, mand, når de kaster sand i hovedet på os. Vi er efter 6 timer ankommet til Santa Maria. Hvad var køreturen der? Det var langt. Det var rigtig langt, mand. Og så var vi lige... vi kører på den der Highway 1. I stedet for bare at tage den hurtige vej. Den hurtige vej, den tog cirka 4,5 timer, men vi kører på den Highway 1, fordi vi håbede på, at der var lige nogle gode steder at se på. Det var der så også, men de var sådan lidt nede ved de der søløver der. Der blæste alt for meget, så man ligesom kunne nyde det. Og det andet sted, der var simpelthen bare propfyldt med for mange mennesker. Men nu er vi ankommet til vores motel i Santa Maria. Og det ser fornuftigt ud. Og Dirk er lige inde og ordner det der med receptionen. Og Fred, han står herude. Skal ind med noget kort. Han har ikke nok penge på kortet. Har det det? Hold nu op, det er stort. Shit, hvor er det stort det her. Og altanen kan man se. Prøv lige at se. Nej. Så er der lokum, det ser sgu stort ud også. Okay. Hold da kæft. Der er sgu da også stort det. Det er flot det hele.